Så får vi lige to kaniner med Isabella og Annemette. Og det er Annemette, som spiser hø. Og det er Isabella, som faktisk ligger og slapper af på sit toilet. Aftensmaden, den spiser vi nede i centret. Nede i centret? Ja. Og hvor skal vi hen? Du kender godt det der sted. Vi har siddet derinde før. Ja, det er rigtigt. Ja, der hvor man også kan købe pizza og sådan noget. Nå, dernede? Ja. Nå, Annemette. Blev du tørstig, Annemette? Så må I huske at like alle mine film på YouTube med mine to kaniner, Isabella og Annemette. Hvis I like dem helt op på 1 million likes, så vil jeg blive glad, hvis I gør det, når det er, I ikke får tid til det. Men det får det først, når I får tid. Hun var da ikke sød. Nej. Hun var da dum. Yeah. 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 Ye
skal jeg til frisøren og klippes, så jeg kommer på arbejde klokken 10 først. Og de to kaniner, Isabella og Annemette, de bliver hjemme. De kommer først med på arbejde på tirsdag. Det er hende med parring. Isabella. Bella. Og Annemette.